Hej alle sammen, velkommen til dagens vlog. I dag der skal jeg ud på noget her Højbyhus, hvor der er julemarked i dag. Og det er simpelthen fordi, at ja, jeg er overhovedet ikke i julestemning. Og jeg blev inviteret af en af mine venner. Så ja, det er dagens program. Det var det hvide får der. Det får der ikke også, det kostede mig 1000 kroner. Det var det hvide får, der ødelagde min linse. Øv, hvor er du træls. Yes, så nu skal vi ind på julemarkedet. Time, og ja, jeg ved ikke rigtig hvad der sker, men der er i hvert fald super hyggeligt, så yes, nu har vi været lidt rundt og kigge lidt omkring, og nu skal vi have noget mad, så det bliver super godt. De laver simpelthen det bedste mad her. Jeg har smidt trøjen, fordi at det simpelthen bliver for varmt. Jeg ved ikke hvad der er med mig og vinter og svede. Det er fuldstændig omvendt antiklimaks. Men mig og Freja, vi skal nu se hvad der er i at spise i mine kortet. Yes, men jeg skal til at prøve min nye mikrofon, som sidder her. Ruller. Yes, og nu har vi mikrofonen her, og ledningen den skal bare lige gemmes i min trøje, eller sætte her dumt ud. Men hvordan er lyden? Den skriv i kommentarfeltet, om den er god eller dårlig. Gør lige din hånd, den har ikke flyttet sig en millimeter de sidste 13 sekunder. Vi er næsten klar. Mange vil godt lade tage de her grimme handsker af. Så er det at spise med handsker. Så. Wow, hvor er det. Så er vi klar. Mm. Mm. Ej, det gør den bedste pesto, jeg nogensinde har smagt den her. Mm. Den var virkelig, virkelig god. Meget godt, hvordan M-A-R-G-T-A-R. Solen er bare rigtig dejligt fremme lige nu. Det er sådan virkelig godt vejr lige pludselig. Vi har timet, at den tog. Lige kom, ikke? Vi skal mod solen, mennesker. Bare mod solen? Ja. Wow, det er bare sådan et stjernebillede, det her. Yes, så nu er vi på vej tilbage til bilen. Fordi solen, den er faktisk gået ned, er den ikke det? Næsten, den er derude eller sådan. Ja, den er på vej ned. Og så skal vi. Jeg håber ikke kører fast. Nej, det. Noget mudder. Håber vi ikke. I kan lige prøve at se herover. Der er sådan et kæmpe dybt mærke, hvor det var, at der var en bil, der sad fast, da vi kom. Og vi ville helst ikke sidde fast, men han parkerede altså også i noget græs, vil jeg så sige. Så er der bare de der dybe, dybe mærker, ikke? Det er sådan pænt dybt i forhold til. Det kan man også prøve at se. Der er nogen, der har stået her. Åh ja.